når han laver video her. Hvad fanden? Hvor er jeg? Og far? Shit! Åh, satan. Hvad har han tænkt sig at gøre? Nej, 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 for helvede! Hold kæft, hvad er det for noget? Hvad er det for noget med ham? Hvad er det for noget bryst, der er? Jeg er fandme skæld! Fordi du ved, at jeg ved, at vi alle sammen ved, at de ved, at vi vidste, at du vidste, at jeg vidste stadigvæk, at du ikke vidste noget, at de vidste noget, at vi alle sammen vidste noget, at jeg stadigvæk vidste, og du aldrig vidste noget. Det er min stol! Jeg skal have min stol! Kan du så give mig min stol for... Ej, du fandme ikke! Fandme fjols! Hallo, hallo, det er min vodka. Kan du så komme min vodka for skatten? Jeg vil have min vodka! Giv mig min vodka! Ja. Helvede, giv mig min vodka! Nej, jeg skriger! Er det for dårligt? Ja, den tror jeg så godt nok lige, jeg tager, for det er min mayonnaise, ikke? Kan du så komme med min mayonnaise her? Kom med den hat der, det er min mayonnaise. Ej, fuck it. Kom nu for helvede! Ned i det hul for helvede! Hvad fuck er det, der ringer til mig nu? Åh, det er min far. Jeg myrder den fucking spasser! Far, du snakker for helvede! Hone up! Hone up! Det er mig! Du snakker! Ah, Facebook! Jeg snakker med min bedste ven, og det er min mor. Jeg elsker min mor. Turn over, like, will when I'm here... Will you show me? You strangle me, how no, do I do no, no, when I'm here, then yeah. You look over 2 seconds, and then you go like, don't do it like kill me. I wanna kill you. This is, why can are we you do doing? One more this take? Can we do one more take? This is mad, whatever you're fucking... You're gonna go to me a prison, Christian. Hey, can we do one more take? One more take? This is fucking mad, Christian. Yeah, but we have to do it. Who's trying to do this shit? Is he no a fucking hit runner or something? No. Okay, fair enough, I'm mailing it. No, don't be, you're making it up. Okay. And now it's the... now it's the vodka. What do you mean? Like, you're standing there and I'm coming in like... Man, you don't relax with this, Christian. I hope that's fucked. No, that's fine. You're muttering fucking spessor. Ah, my foot! Take two. Hvad laver du? Jeg ved ikke. You, my friend, you have done very well. Åh, kæft, det bliver bedst. Hvad tænder for helvede? Jeg har et lille problem. Jeg har ingen tænder for helvede.